Velkommen til podcastserien Øl og Mennesker fra Beer Stories. Beer Stories er normalt en YouTube-kanal med ølhistorier og instruktionsfilm til hjemmebryggere, men mange af de interviews, jeg laver, er rigtig gode til podcastformatet, og du finder dem alle sammen lige her. Ja, så står jeg inde i butikken, som hedder Fælles, og jeg har Kasper med her. Og kan du fortælle lidt om butikken? Det kan jeg godt. Nu står jeg her alene i dag, men vi er jo sådan set fire personer, tre enheder, som har startet den her butik, og det er også lidt derfor, den har fået navnet Fælles. Vi gik fælles som at lave det. Og det er mig og Kasper, som startede Kasper Brew for 3 år siden. Ja. 3,5 er det vel nok nærmere efterhånden. Så er det Allan, der laver noget gin. Han er også ved at lave noget whisky, hvor vi har lavet urten til. Så det glæder vi os ret meget til. Det går lige en 2-3 år, før det er klar. Ja, det er det. Det er også et spændende projekt, vi har kørt. Ja. Og så har vi sidste mand eller kvinde, er det jo nok nærmere, Christina, som er uddannet sommelier. Ja. Og hun står så for vinen. Okay. Så praler vi lidt med, der er altså står en ekspert. Ja. Ja. Inden for en eller anden genre. Ja, og det var et meget fedt koncept, at, ligesom er, at det favner det hele. Det prøver. Ja. Og hvad er historien med stedet? Fordi at, I startede lidt som nogle håndbryggere og sådan noget. Altså Kasper og jeg, og også den tredje Kasper, som var med på starten. Vi startede på et køkken på Nørrebro tilbage i, det var vel nok noget 17-18 stykker. Ja. Tror Kasper, den tredje Kasper, som faktisk ikke er med mere, han er den eneste, der har en bryggeuddannelse. Okay. Han har været ved Hersel tidligere og har lidt bare droppet øllivet og hygget sig med andre ting og har fået et barn snart to. Men vi andre, vi kører stadig på, og vi startede det her køkken på Nørrebro og lavede nogle eksperimenter, blandt andet vores Red Ale blev undfanget i det køkken, som sådan en hyldest til Red Ale'en, men gjort lidt mere sexy med noget røgbrus te. Ja. Så det var der, vi startede med at brygge sammen, alle sammen. Jeg havde brygget lidt derhjemme også tidligere. Kasper Christensen CC havde været med et par gange, og så stod vi alle sammen som bartender inde på Bootleggers og besluttede os for at brygge noget sammen. Så I er simpelthen en ølbutik med et bryggeri? Ja. Det og så lærer sig noget at sige det på. Ja. Spændende. Fedt. Hvad er, altså hvorfor blev stedet startet? Hvad er jeres mission, og hvad er jeres ambition og mission for at drive det her sted? Jamen, tanken var egentlig at have et sted, vi kunne sende folk hen. Allan, han har haft en lejlighed herude på Langegade, som han så nu fremlejer. Og så skulle han egentlig op og tjekke til en eller anden dum radiator. Og ser så lokalet ledigt, og vi havde snakket om at lave et eller andet sammen. På et eller andet tidspunkt. Ja. Og så siger han, vi åbner en butik, og det er, hvor vi skulle med på. Ja. Og tanken er så egentlig bare, at vi har et sted, vi altid ved, vores ting er. Ja. Og jeg har jo stået i ølbutik tidligere, så det synes jeg, jeg er okay god til. Jeg ved godt, hvad der er spændende. Ja. Så det er jo ikke kun vores egen ting, vi har heller. Nej. Men tanken er egentlig bare, at vi har et sted, hvor vi kan sende vores potentielle kunder hen. Ja. Fordi det er lidt svært med, det kommer an på, hvem der stadig har det, hvem der har sat det på hylderne eller på hanerne. Ja. Og her kender I altid, hvad det er i kønskabet. Her ved vi, at der er altid noget af vores. Ja. Så hvis man søger vores ting, så kan man altid komme hjem. Ja. Fedt. Det er der ikke så mange butikker, der har jo. Deres egen øl og deres egen bryggeri bagved et eller andet sted. Der er ikke butikker. Altså der er, hvad er der? Bicycle Brewing, som faktisk ikke ligger så langt fra, har jo også deres egen lille bæks. Ja. Med deres egen sager. Men ellers, så er der selvfølgelig Mikkeller. Ros. Ja. Men så er vi også oppe i de lidt større drenge. Ja. I klassen. Ja. Så, ja, men det er et meget fedt koncept. Så hvad er det, der ligesom får dig til at stå op om morgenen og gå glad på arbejde? Ja, skål. Ja, skål. Det er sgu et godt spørgsmål. Jeg har været i ølbranchen i en del år efterhånden, på den ene og den anden måde. Og det er en hobby at gå på arbejde. For det meste. Der er selvfølgelig også nogle administrative ting og sådan ting, der også skal ordnes. Ja. Det er ikke dem, der får mig op om morgenen. Men det der med at kunne stå hernede og se folk, der drikker vores øl og kan lide det, vi laver. Ja.
stå på festivaler og se folk i øjnene, mens de drikker vores øl. Og ja. Feedback generelt er dejligt at høre, når folk kan lide det, vi laver. Ja, ja, det er rigtig fedt, når jeg Så hvordan vælger I ud over jeres egen øl? Hvordan vælger I, hvilke øl, der skal være i butikken? Jamen, vi har jo... Vi kender jo folk fra branchen, og ja. Vi ved, der er nogle gode bryggerier derude. Vi er ikke udelukkende fokuseret på danske øl, men på gode øl. Ja. Og der skal være lidt for alle. Det er lidt det samme mantra, der er i det øl, vi selv laver, at det skal ikke være kun for ølnørden. Det skal heller ikke kun være pilsner. Det skal helst favne, så folk kan komme ind og få det, de gerne vil have. Ja, så der er noget for enhver smag. Ja, altså vi er stadigvæk ved at opbygge det store lag. Vi har ikke så meget belgisk endnu. Nej. Det kommer. Vi har ikke noget alkoholfrit endnu. Det kommer. Men vi har sat sig lidt på det, vi selv drikker mest af. Det, vi kan se, der bliver solgt mest af hernede. Ja. Så det fokuserer vi på kontinuerligt. Og så udbygger vi med, hvad vi går og mangler. Ja. Når folk kommer ned og spørger, har du en brown ale? Hvis jeg ikke har en brown ale, så går der ikke lang tid, så har jeg en brown ale. Ja. Jeg vil ikke have folk på tomhænden fra. Nej, det er dårligt for kunden. Det er dårligt for kunden, og det er dårligt for business. Ja. Så hvad sælger I mest af her? Klart en bær. Ja. Det er en stor trend. Ja, det er specielt bibær og tibær. Ja, vi har også, vi har også så mange pilsner egentlig. Ja. Men der har vi haft vores egen pilsner på hylden, som så er udsolgt nu. Ja. Og jeg går bare og venter på, at jeg får tid til at brygge den igen. Ja. Jamen, der er også kæmpe forskel på en kommerciel pilsner og så en, der bliver brygget med meget, kvalitet bag meget, det, ikke? Ja. Det er helt vildt. Så smider vi en lille smule ro i, så den ikke bare er helt plain pilsner. Men ellers så holdt efter tysk forhold. Ja. Så laver vi sikkert en anden pilsner på et andet tidspunkt. Ja. Ja, og et kompliment til jeres IPA her. Tak. Den er virkelig god. Den er... Helt vildt mango-duft, der kommer lige med det samme. 5,2% session i dag. Ja. Nu når vi render rundt herinde, når det er sommer og sådan ting, så er det rart, at det ikke bliver for tungt. Ja. Det kan vi vente til, når det bliver rigtig efterår. Så kan vi godt tage noget lidt, lidt tungere på hanen. Ja, men præcis. Den er nemlig ikke tung, og den er virkelig frugtig og frisk. Og, ja. Så har vi jo fældepakken lige på den anden side. Så hvis man skal have fadet det over, så er anlægget der til det samme. Ja. Ja. Hvad er din yndlingsøl i jeres sortiment? Det er sgu et godt spørgsmål. Hvis jeg skal vælge noget, der ikke er mit eget, så kommer det meget an på humør, men jeg synes, Christoffer fra The Many Worlds Brewing har lavet en skide god dobbelt bag. Ja. Og så synes jeg jo, at nogle gange må det også godt være lidt surt. Der synes jeg, Pendleton's Zoe er et dejligt bekendtskab. Okay. Og hvis det endelig skal være vores eget, så har vi lige lavet en barley wine. Lidt tidligt, at den er udkommet måske. Ja. Stadig lidt for varmt til at drikke barley wine. Ja, men når det regner udenfor, så kan jeg altså godt drikke barley wine. Ja. Der har vi lavet vores egen intention sammen med Copenhagen Meat. Okay. Så der er selvfølgelig honning i. Ja. Og den er tung og dejlig og smager for meget. Det bliver også kun bedre med tiden, så den kan godt lide at vente på, at det bliver dårligt vejr igen. Den skal nok klare det. Ja. Hvis du sådan kigger, hvis vi skal holde det lidt... dansk. Hvad er så dit yndlingsbryggeri af de her små, gode mikrobryggerier? Det er også et godt spørgsmål. Jeg kan ikke sige mig selv. Det vil være lidt for meget andet end Sjern Juice. Jeg synes jo, Gamma laver nogle gode ting. De har bevist mange gange, at de har styr på deres humle. Ja. Dry and Bitter kan jo også godt lave nogle gode humleøl og nogle gode stavs. Ja. Ølsnikker. Ja, nu nævner jeg jo bare, hvad vi har pt. Ja. Men det er simpelthen dine favorit bryggerier, I også har i kundskabene? Ja, vi forsøger jo sådan at have gode bryggerier og gode øl. Ja. Så der er lidt forskelligt. Jeg tror ikke, jeg som sådan har et yndlingsbryggeri. Nej. Det er... Ja. Det er sådan lidt efter humør og... Ja. Ja, hvad man lige har lyst til. Ja, men det er rigtigt. Dem jeg sidst har brugt mig fuldt med. Ja. Hvad har I ellers i jeres butik? Jamen, vi har jo, i og med, at vi har en sommelier i huset, så har vi jo et helt køleskab herovre med forskellige vin.
og folk kommer meget fartroende ind og spørger, om vi kun har naturvin. Det har vi ikke. Vi har, som Christina siger, det naturlig vin. Ikke alt kan klassificeres som naturvin, og hvad er naturvin? Og ja, så bliver det en lang snak om vin, som jeg slet ikke kan være med på endnu. Ja. det er det ene ben ud over øllet, vi har stået på. Men så er der også Allan, der laver gin. Så vi har fem forskellige af Allans egne gin, og så har vi vel en 20 andre gins, ja, fra små danske producenter. Og så, ja, har vi lidt rom, så har vi lidt whisky. Ja. Og det igen, det bliver også udbygget løbende. Ja. Ja. Efterhånden, som vi får luft til, at folk opdager, at vi er her, jamen, så kører julen hurtigere, og så kan vi lave nogle flere sjove ting. Og ja, så har vi lidt mjød fra Copenhagen Meat, ja, så har vi lidt kombucha, så har vi lidt cider, så alt, hvad der er flydende og smager godt, ja. det er det, vi gør os i. Perfekt. Yes. Sidste spørgsmål. Hvorfor skal man besøge jeres butik? Vi går prale med, at der altid står en ekspert bag barn. Og så fordi vi forsøger at gøre det så godt vi kan. Og fordi vi det skal være hyggeligt at handle. Ja. Og så kan man jo også lidt fad, mens, ja, man shopper. Det er jo alt dårligt. Og så holder vi en masse smagninger og quizzer og alt muligt sjovt. Vi har jo et kæmpe lokale herinde. Ja. Galleri og smaglokale. Ja. Så hvis man skal have lidt mere bare lige at handle til aftens øl, eller gin and tonic, eller vin, så kan vi også det. Ja, fedt. Jamen, tusind tak for den her dejlige øl, og for at du gav os det op til interview. Tak for, at du lytter med på podcastserien Øl og Mennesker fra Beer Stories. Hop gerne ind på YouTube-kanalen Beer Stories for at se flere interviews eller instruktionsfilm om ølbrygningen og tips omkring øl generelt. Følg også bloggen Beer Stories på Facebook og Instagram.